sammen, så er det den 3. december i dag, og så er det, der er 21 dage i jule, der er 21 dage tilbage til juleaften, og så er det her i den her. Vi kan se, hvordan det er oppe de andre jorden nu. Så tager vi den der, så tager vi den her skrappen i køber. Så kan I se, hvordan man oppe den. Kan I finde nogle, så kan I finde nogle træer herinde, den er hernede. En julekugle. En julekugle. Hvad kan man så vinde? Tænker I. Så kan man vinde det her herom. Så kan man vinde, hvis man har julekanalen. En julekugle. Skal vi se, om jeg har den julekugle? Så kan vi have den her. Det er den her. Nu skal jeg prøve det. Den tredje kugle. Ja, så kan vi åbne. Så åbner vi næste video. Ja, det er godt. Hej. Og ud og give en like hernede.